Så I ser en kamp? Ja, puha. Kan du give et par enkelte ord om kampen? Jamen, vi starter faktisk fint, synes jeg. Det er jo en meget våd bane, vi spiller på, og nogle ikke så gode omgivelser, som vi er vant til. Men jeg synes, vi starter godt, og kommer også på 1-0 på et straffe, og har utrolig mange chancer og muligheden for at få flere mål ind. Men så OB, som de er så gode til, så på deres dødebolde og deres omstillinger, der er de bare skarpe i nogle situationer, og så får de hurtigt 2 mål, og så bliver vi sgu lidt nervøse, og vi går til halvleg og bagud 2-1. Men så er det som om, at da vi kommer på 2-2, at så kommer der noget mere tro på, og noget mere, jeg ved ikke, som om mentalt, vi presser højere op, og folk kommer mere, folk får energi, og så... Ja, så går vi hen og vinder 5-2, hvilken ikke er, jeg synes ikke resultatet sådan siger, hvordan kampen er gået. Så ja, det var en 3 point på kontoen, og så videre. Fint. Og så det var jo en til samlingen, en sejr til samlingen. I har jo en stor samling af sejre, og OB har jo vundet nu det 4. gang, I vinder over OB, ikke? Jo. Overrasket OB dig? Jo, lidt. Altså, jeg vil sige, når man tænker på, hvor ungt hold de har, så jo, på deres, i hvert fald deres, altså, vi er jo godt klar over deres dødbolds og standard, at det fejligste våben, de har. Så både og, men det irriterer mig også lidt, at vi ikke er mere forberedt på, at vi ved, hvad de kommer med, fordi vi har jo haft et oplæg op til kampen og en gameplan, som vi skal kunne gå ud fra, så ja, det er meget irriterende, at vi ikke bare gør det, vi skal. Men det ved vi så til næste gang, og der skal være mere forberedt. Alt i alt, hvad så? Jamen, så står vi med 3 point og en 5-2 sejr. Og så har vi en kamp igen onsdag mod BHS, hvor vi skal have 3 point igen. Okay. Så egentlig tusind tak. Det var også. Og endnu en gang, så lykke med sejren. Tak for det.